På vegne af Syddansk Universitet og House of Science vil jeg gerne byde jer rigtig hjerteligt velkommen til projektmesterskabet, som er en del af forskningens døgn. Vi er ikke en rigtig stor hånd til Jakob Lindsted! Jeg lover! Så vil jeg! Professor Benny Lassenberg! Det som vi sprogforskere synes er det mest interessante i verden. Hvorfor har vi valgt emnemobling? Grunden til, at vi har valgt emnemobling, det er fordi det er et tabuemne, og derfor synes vi, det er interessant. Mars One er blevet rost af eksperterne for ikke at have uddelt en returbillet. Hun har plads til 1,25% af det normale. Sun is the largest energy source on Earth. Ja, jeg tror. Der er en enkelt dernede. Hvor mange af jer har set en Iron Man? Yes. Den dragt, han har på, det er nok noget af den fedeste. Universitetet har en masse forskellige maskiner, der kan hjælpe med at producere en ting. Hvad andet så har de sådan en vis. Godt, kan I se, hvad der sker? Jeg kan også se utrolig mange af dine drenge tænker, er det noget, der er damer i? Ja. Helt sikkert, tror Christian. Men er der? Altså, der sidder måske også mange af pigerne, der tænker, er det noget, der skal kaste over? Altså, hvor mange piger er der? Det lyder som ekstremt nørdet. Er der nærmest ingen piger, der går til eller noget? Ja jo, eller der er ikke mere end 3 piger i vores skole. 3 piger i klassen? Koden skal vi tilbage til igen. Koden er Alcyon 2012. Med stort A, 6, hvis man synes, at det var det mest interessante. Hvis man synes, at dyretestning... Altså, det var ikke hernede, jeg synes, det var ikke det, du har set. Giv dem så en stor hånd, folk! Sådan der! Der er beviset, altså, at de punkter på en af grund af det hele. Det er i andre hånd. Giv lige jer selv en hånd. Giv lige